Har du prøvet på at blive låst ud uden held? Har du prøvet at gå forbi en rod uden at kunne se dig selv? Du har det som en Circle K, overraskende godt. Men du ringer hele tiden til din læge for at forstå det med smart. What? Har du nogensinde set København fra IC3? Har du nogensinde skrevet dit navn med blæk, man ikke kan se? Der står et barn og siger, undskyld, må jeg komme forbi? Undskyld, hvad skulle der være? Der er en sten i din sko, der er en sko på din hånd, der er en hånd i din rod. Du kigger ud af ruden på. Du kigger ud af ruden på. Så du kan ikke bare tro, hvad det er.